Når jeg skal strikke den her butterfly, så vil jeg rigtig gerne have, at der er en flot kant. Så det jeg gør, det er altid den første pin, eller den første maske på en pin, der har jeg garnet foran mig. Og så putter jeg lige strikkepinden ind den her vej, og så slipper jeg den bare uden at strikke den. Så nu holder jeg garnet, ligesom jeg gjorde før. Og så strikker jeg ret, ligesom før, hele pinden ud. Nu har jeg strikket hele pinden ud. Jeg vender. Og så giver jeg lige mig selv lidt mere garn. Jeg stikker pinden ind på den her side. Og flytter over. Og så strikker jeg ret igen. Sådan. Og nu kan I se, der ligesom er sådan nogle riller her og her. Og hvis jeg vender den om, så ligger rillerne der og der. Og det er fordi, hver gang jeg strikker en maske ret her, herom, så kommer der til at ligge sådan en, det hedder en vrangmaske, over på den anden side. Men jeg fortsætter bare, putter pinden ind og lad den glide over på den anden, og jeg strikker ret. Jeg vender. Giver lige mig selv lidt garn, stikker pinden ind og strikker ret. Og sådan fortsætter jeg egentlig bare, indtil jeg har en passende længde til min butterfly.